her den er endnu større. Jeg tror, den er større, den her. Så er du snart på den. Den kommer også op af vandet. Den er større. Der kommer en bagfra der også nu. Ja, var der ikke det? Jo, den er lige omkring der nu. Jeg kan ikke se den vand, der lummer. Den anden, den står lige her. Ja, jeg har desværre ikke så meget vidvinkel, så vi kan få det hele med. Hvorfor elektrofiske? Vi kan bare tage den her. Og den er 81 cm. Okay. Så vi starter den anden. Nu er vi slidt på finnerne. Ja. Den er vi stå på. Ja, vi kører. Jeg rykker den op. Sådan her. Ja. Den har sådan små. Så gør den lidt. Skal jeg frilægge hende lidt? Det begenerer hende jo ikke. Hvad siger længden på den? Ja. Elfiskeri uden el. Halen er skåret væk her. Er den skåret væk? Åh, ja. Den er.